Cole. That runs Zelda, huh, Daisy? My friends from Deadland. Jeg kan se dig. Uha! Så du ned ad vejen, når du går nedad. Skal du lige ud, eller hvad? Ja. Altså, du skal nedad, hvis du ikke går. Yes, præcis. Fortsætter bare ned ad vejen, så... Jeg kan se vejen lige, så jeg kan se, så... Så var det bare sådan... Vi kan finde nogle stik, så vi kan fikse den arm, ja, det ville være fedt. Ja. Hvad er det, vejen her, hva'? Prøv lige at se, om der er noget her. Der er ved byskiltet hernede nu. Der er inde i huset lige der på enden af vejen. Så er man sådan kind of train station? Bare huset der, eller hvad? Ja. Godt. Jeg tror, jeg kan se dig bevæge dig op mod et hus, det er op mod solen, ikke? Gå ind i et hus, som Sivs nu. Ja, står hernede stadigvæk. Jeg tror bare, du råser mig. Jamen, der er noget herinde, der er en skid med. Bare op til Peter, hvor vi går, kan? Jeg har løbet et beskudt på. Ikke til, der er skudt Jeg forfølger, men var I ikke syd på, elever? Vi er der, hvor markerne er, I vokset op, kan? Anyway, let's Vi ved ikke, hvad vej vi skal rende. Der er jo sige, at vi kan finde der dine og sådan ting. Vi har været Hvad retning er solen i, Peter? Sådan ret og morgen. Syd. Stadig. Syd. Det vil sige, hvis vi har solen klokken 7-8 stykker, så passer det. Gør det vel, ja. På det kort. Den vej. Vi skal bare følge vejen her. There's no way to get inside this building. Fed. Hvad der står for ind ad vejen, det er kort. Det er et sejl. Åh, crap. Hvorfor skyder du ikke bare på dem? Du har ikke engang en brækket arm, mand. Har du seriøst det? Ja. Mener han, det tror jeg ikke, man får. Det er bare vejen, vi følger, eller løber vi direkte, eller hvad gør vi? Altså, det er jo vejen, vi følger, ikke? Så følger vi vejen. Hvor er kraft, det går ned, vi rammer den rigtige vej, der. Jeg løber i hvert fald direkte til syd nu. Mod jer. Vi løber mod Black Forest. Jeg løber øst om Gorka. Vi kan finde en backpack. Vi kan finde en backpack? Oh, hvad? Nope, det er en blue hard hat. Jeg tænker, hvad jeg kan få. Hvor er du egentlig forhold til mig? Jeg har lige taget en lille grusstien. Hvad? Jeg tog den grusstien. Jeg troede også, du tog. Ja, jeg fortsætter bare. Men jeg løber dig op til brudstien, så. Fucking connection error. Du må op på brudstien nu. Ja, har du. Du burde kunne se, at den der svikkelse, der bevæger sig derude. Is that not an item? What the fuck? Og hvad er det? Skal vi have noget at æde? Jeg ved ikke, jeg har ikke noget, så... Eller jo, jeg har en god sardin, men ikke noget at åbne den med. Jeg har en økse, mand. Can't I tear up jeans into rags? Only the t-shirts. I can tear denim with my bare hands. Stop and boost him into the room. Oh. What's that? Oh, dude, it's an ass. I'm gonna come in and play it, though. Very nice. What's this? Hammer. Lige om lidt, så kommer der flere veje, som hvor den deler sig. Bare lige over. Det kan jeg sgu ikke se med min skærm, men jeg er så fucked up, så det er ikke så godt. What the fuck? Jeg tror, det er her, vi bare skal lige over her.
lyder meget af. Så er det weird. Er det stået, Peter? Nej, nej, nej. Hvad, har du ikke noget gear, eller hvad, siden du ikke nakker? Jeg har alt. Det er fedt, ikke nakker. Ja, okay, fair nok. Bare skille dem ud en for en, men når den ene holder den ene vej, så plukker du den ene et eller andet sted fra. Har du ikke noget SD et eller andet, eller hvad? Overhovedet ikke. Red Connect, Red Connect. Hvad har du, Humle? Jeg har også Red Connect. Okay, så er det i hvert fald ikke også begge to. Ja, det er bag dig. Jamen, så ligger også sådan en eller anden. Hvad er det, Peter? Vi håber det, Peter. Det er det ikke, for jeg har ikke Red Connect. Hvor er I henne? Det er Black Forest. Brugte de under nogle, nogle højspændingsledninger? Ja, uden omkring Black Forest. Den forsvandt. Jeg har lige sat en marker. Der er også lige. Jeg løber nordpå for at intercept, ja. Eller undskyld, vestpå. Ja, nu stop. Stop. Stop, Jens. Jeg kan se, Peter, han er meget tæt på os, så vi skal bare igennem skoven her. Det var siden af os. Kan du se mig? På den anden side. Ja. Vejen igennem her. Du er klar over, at jeg kun kan se den der whatever rygsæk, du har fået den hvide ting, ikke? Resten kan jeg ikke se jer, når det bare slør. Det er til i stedet, hva'? Har du skulle lave en splint, Peter? Ja, det har jeg stadig, ikke? Okay, ellers Humle, kan vi ikke finde en busk, og så lige tage øksen og hugge nogle grene? Jo, hvor gør man det? Vi har bare skudt bare en øksen og hugge nogle grene. Vi fik splint og mig og det hele. Ja. Hvor kommer I fra? Vi løber ind igennem her. Vi er fra havnen. Vi løber ind igennem her. Du har lige været herovre. Hvordan er du nu på kortet? Det er samme sted. Og det er fordi, nu vil jeg opdatere. Jeg kan se et hus. Det var nede mod et hus. Er det rødt? Har du plus på mig, Humle, jeg sidder og drikker? Det er sådan, du drikker. Jeg kan ikke se dig nemlig. Der er sådan et rødt hus ude til venstre. Search for berries. Don't eat the red ones. Really? Der var et rødt hus ude til venstre. Ja, har jeg enig. Okay. Hvem er det en? Let's see. Hvad er Humle? Jeg står lige og drikker en sø. Ja, det tror jeg, jeg ved, hvor er. Kan du høre en, der kommer gående hjemme ved ham? Det er først, ikke? Ja. Nej. Yes. Men det kan godt være, jo. Jeg kan ikke høre en skid. Jeg kan ikke se en skid. Excuse me. God fucking. Get a backpack. Hold on, Henry. Yes. Have a weapon. Yes. Nu. Jamen, det kommer an på, hvor Peter han er henne.
Peter? Ja? Hvor er du henne? Jeg ved ikke lige. Du er oppe på pjæret mod jer. Den vej derovre. Hvor er I henne? Hvad for en bryllup, du skal snakke om? I på gården. Kort. Made in Russia or something? Vi går over en vej nu igen. Der er en stor by ude til venstre, det må være for gården, Kasper. Det passer. Nu er planer. Nej, det kan det ikke være. Det er gården, Kasper. Det er fint. Jeg har set Kars ud. Jeg har ingen splint mere, lol. Jeg har Rax. Tænk. Fedt. Det vil jeg bruge til noget, hvis jeg bruger en splint. Ja, men hvis der du finder nogle muskler, du lige kan tage din økse og knippe nogle... Jamen, jeg har ikke en lumberjack økse her. Lige meget bare din økse. Du kan også bruge machette. Okay. What is your name in game shell or shell box? Ja, yeah, shell box. Hvad er dit navn, Peter? Gamer? Nej. Det er jo ikke et træ, du skal fælde, vel? Det er en busk. Hvorfor? Fordi træer giver firewood, busken giver sticks. Må jeg ikke fælde træ alligevel? Får jeg ikke rigtig fikset min arm, ikke? Det her er en busk. Job camping. Præcis. Det kan jeg stå tæt på, hva'? Jeg aner ikke, hvor jeg står, men der er et eller andet rødt ting oppe i luften nu, der hvor du sidder. Ligner en medpack. Ja, det er det også. Jeg har ikke racks. Er du racks, Jimmy? Har jeg ikke. Kan jeg bruge... Jeg ligger midt i medpack. Jeg har den her. Jeg har også nogle racks. Jeg har noget split. Men så fucking nok mig. Det er din, den der med, kan jo, det er det. Are you going to fix my arm? The next one, ja. Jeg fikser det bare lige selv, jeg er ikke til tiden på dig. Sådan er jeg. Er du pulling item in hand, jamen så kan jeg jo stille, ikke? Det vil jeg sige, jeg fikser det lige selv, fordi nu så lige dit ord, og så kan du godt fikse det selv. Og det vil du så ikke. Vildt nok, I ikke så mig egentlig. Jeg bare sad der med kæmpe. Nå, der skal jeg. Is it whipped? Vil du have den? Nej, skal jeg den? Fireplace kit. Okay, lav det. Det er her. Jeg har tændstikker. Helvede. Hvad skal man så? Running simulator 2014. Hey, jeg har lavet noget. Ja. Jeg har lavet en split.
Du er lidt sent på den, du. Jeg har fikset det, så lad os bare komme videre og få fundet noget gear. Hvorfor kan vi ikke tænde det her bol her? Her er jeg endnu, vil du sikkert gerne have. What the fuck is this edge in the map? Could be, yeah, where you at? Oh, porno, man. Oh, shit. What the fuck? Kan vi rende videre, eller hvad? Hey, kan du undvære fra mosseskud? Jeg har ikke noget armor til den. I'm at the end of a road. Better. At the end of a road? Yeah. At the end of a forest. Okay, well, see if we can find a city and find out what the city is called, so we know where you are. Yeah. Oh shit, how far can I go out here? I think so. Well, don't continue out of the map. How far does it go? I don't know. Where's that? But come play with us instead of finding that out. I'm good to go. Thanks for that. Hvad så var det, du har? Vi har mega meget rød planet. Tænk, hvor der var en ring. Jeg gemmer mig her i busken nu. Hvor der kommer bad guys. Kommer ikke nogen. Læg jer. Læg. Gem jer selv. Gul connect. Ja. Ja, det er vist der. Yeah, can I just like set up a spawn in from the top again or what? You can what now? Set up a map where to walk for me. Batteries work. No, hold on. You good putting again or what? Yeah, that. Let me see. And up now. Alt. This doesn't say alt. Men hvor render vi hen mod? Lad os søge den op igen. Ja, jeg joiner. Okay. Volumetric light. Awesome. Mig, Jimmy og Snake Plissken. En eller anden wannabe... Snake Plissken. No. Ja, bare hvad der hedder ham der ting der. Potter, ikke? Er det meget der, eller hårde snotter, eller et eller andet? Det er meget der hedder det. Harry Fokker. Harry Potter. Ja, Harry. H-A-I-R-Y. Ja, Harry Fokker. No message is saved for 90 seconds. Exit and restart. Fuck. D-I-L-D-O, your dildo, what's its name, ho? Ch-ch-ch-ch. Wow. Wow. And it was the son of... Let me play you the sound of my people. Wait. Bitte warten! Ja! Hvad sker der for, at den bare står please wait? Ja, viser. Server computed GUI 1CC45CC98383C7. Please wait. Please wait. Waiting for Daisy. Waiting to run. Running. Waiting for water. Waiting for food. I'm in. Huh? You can see that one, my brother. Oh, no. Red connect. The layout, man. Slow. What for, man? Layout. Now I'm back in the forest. Go towards the sun. Can you do that, Pissar? Yeah... I see a town. Watch me then. You see a town? Yeah. Go to it and find the city sign. Okay. Hey, Peter, jeg skal have fikset den fraktur, den blev fikset sidst. Jamen, fuck, kom med. Er der noget? Jeg fik heller ikke det armor der. Det har jeg også stadigvæk. Hvad er det?
Nå, sticks. Værsgo. Kan jeg ikke følge et træ? Du får bare fire ud af. Lol, man kan crafte et fireplace kit. Lol. Ud af det der wooden sticks shit. Hvad er det firewoodet af? What the fuck? Hvordan gjorde du det? Så så tænk er zombies i this game? Hello. Det er bare armor, så er jeg god for gode. Så Timmy! I need ammo! Jeg fældede træet. Super champion. Prøv at kigge omkring, jeg fældede alle sammen. Hvor er det bare helt nemmere? 12. Den der... Og så havde han sådan der. Det var jeg stod. The axe is ruined. Nederen. Så kan jeg jo godt smide den, jo. Hvad kan man så? Så lad os nu ramme op mod den airfield der, for knæt nogle andre mennesker til at få nogle magier. Du vil jo ikke øge sådan lidt, det. This city has a big tower in the middle of it. Most cities do. You need to find a city sign. Okay. Upon entering or leaving the city. Så man løber ikke, must be adjacent on the guys, street. Guys, løber ikke, spiller det over. Hvad? Den der bare plet, der er lige over kl. 12 for mig nu, løber der ingen spiller nedad der. Hvad for noget? Kig i ryggen af mig. Ja. Lige frem for der. Der står et eller andet gøjl på sådan en bare plet, der løber spiller nedad før, nedad, op fra toppen af. Okay, spændende. Ej, egentlig ikke. Nej. Og lad os komme væk herfra. Ja, hvad for en af dem var det? Hvis det er bare plettet over her. Ja, den der var lige kl. 12, sjovt nok. Det var så kigge på. Og hvor er alle tre over? Vi går, kan? Det er jo bare senere, så... Ja, lad os gå. Fuck ham. Den er lige her. Hvis han løber mod Baron Sino, så er det jeg siger, hvis han løber mod Baron Sino, vi løber imod Airfield alligevel, så fuck ham, man. Fuck, jeg kan næste sig. Hvad vej skal jeg løbe, Peter? Hva? Jeg lader mig lige ned for at kigge den der by foran os, der ikke var nogen. Okay. Lige for at slutte min smålæring, så tænk. Vi siger, at skal rende tilbage igen. Og de stående. Og så er Jimmy jo slidt bag dig. Jimmy, der står nede. Er det humle? Ja. Okay, klar. Tag en skyderskærm, mand. Du har griner, der bare fælde hele skoven. Du går da bare i gang, mand. Du skal bare have mange økser for at kunne det, du. Men hvilken vej skal vi rende, Peter? Sådan lidt reelt, hvis ikke så godt, at vi begynder at løbe derned, så nu ligger der. Jeg ved ikke, hvor I løber hen, og hvor I vil hen. Jeg følger bare med. Men vi vil til Airfield, var det ikke det, vi aftalte fra start af? Jeg ved ikke, der har vi lige været i går. Ja, men det er ikke der, der igen, jeg har alt, der mangler intet. Sal, han ved ikke, hvor han er, han mangler alt. Join the club, vi ved heller ikke, hvor vi er. Vi mangler alt. Det ved vi så godt, jo. Ja, men jeg løber op til den by herop. Skal med, Humle? Jeg er med, Peter. Fedt. Peter er også med, altså. Nå, jeg er ikke. Jo, du er. Nå, jeg er ikke. Jo, du er. Det var så den her by, jeg så spillede før, ikke også? Ja, fuck dem. Så går vi ind, og så kan du scoute for os. Ja, det gør
Uanset hvad, skal vi så bare mod RF. Tag nu bare færdig, skal jeg til den her. Det er irriterende, det er ondt. Gør det nu bare. Det er stadig ikke det. Jeg mærker den længere nede. Jamen. Længere nede. Tæt ved anus. Jamen, det er irriterende, at jeg klør hun fums på ryggen, når hun ikke fjerner den rigtigt. Prøv at sige splatter, splatter, splatter. Hvor er de fede hus hen i den by her, Peter? Det ligger en politistation midt i byen. Har du fundet den, Humle? Det er lige samme, dreng. God, hvad tror du, den sagde? Nej, jeg har ikke fundet. Hvad er det? Og jeg tager. Hvor er I henne? Undskyld, men det her, det er jo det Gorka, ja. Hvad skal jeg sige? Er der noget fede bygning, Jørgens? Kovas. Er det titstation, jeg er? Vand. Vil du andre være af? Fisk. I er jo inde i byen og op til venstre vejen over bakken. Hvor langt op er af? Lige før bakken. Kommer. Put it down, first three letters. TPAK. TPAK. Oh, it's not a building. I don't know if that's the city or not. Is it a reversed E? Bordo hen, Homer. TPAK. Like a tree. I live up a magma. No, oh, it's TPAK. I did that. That's not a building though, it's not outside. It's on a building? Yeah. Yeah, but you need to find a city sign. You will find them going in and out of the city at the main roads adjacent for each other. Yeah. Shit, I've been looking, man. Just fired. Dodge fired. Du er et skud mig. Zombie. Okay. Motherfucker, man. Call it out. Humle? Ja. Ud skud. Jamen ikke dø. Du tager den af i røven. Reload lige en sidste gang her, hvis ikke det sker, så må vi lige Kan jeg nakke med øksen, eller hvad? Hvor er den? Fucking missing. Ah, den er det okay. Jeg ved jeg ikke. Er det ikke i hus? Nej, jeg er ikke i noget hus. Jeg er ikke i noget hus, jeg står ude på en mark. Det kan godt være. Det var jo med hjemme, tror jeg. Der er langs en vej nu. Jeg har to, der løber mod mig nu. Ja. Er det dig? Det er os. Går jeg op langs en silo op det der nu? Næh. Jo. Sikkert, der er der for meget, det er omlemt.
don't get it. I'm on the main road and I went outside both edges. Well, there should be a sign that this is a very small city. No, it's massive. Like, I've gone like all the way to the ends of like each road. That's weird. And the city was called something. Well, that was a building, I don't know. Oh, no, yeah. Yeah? We need to find the city sign before we can find you. Is there a police station, man? I don't know. It should be... Den er ret i løbet, eller hvad? Den er hernede, ikke? Gorka, ja, den er nede af vejen. Jeg har ikke fået den endnu. Jeg tror, den var lige i starten, så da vi gik ind i huset, så gik den forkert vej. Ja, okay. Jeg render op mod det grønne hus her. Jeg tænker, at den ude, du har lidt. Det er lige op, og det er jo hver jeres vej, eller hvad? Jeg løber op til det grønne hus, der ligger på samme dag. Jeg løber et hegn. Det er mig. Ja. Vi går op ad mod grønne hus. It's got like a really big fucking factory in it. Finder en B5 til min. Oh shit, I think there's a sign right there. Finder en bazooka til min. Found it, Sal? Yeah, I'm coming up on it. Du har en pistol, men jeg har ikke noget. Jeg har ingenting. Jeg har en økse, men. Husk lige at se spillere her før, ikke? Skal du det? Ja, yeah, tre, der to af dem var sammen, og der var en tredje, der skød på de to. Og så så de mig, og så skød de på mig, og så skød ham den tredje også på mig, og det var vildt kaos. Det var meget skægt. Ja, okay, jeg gemmer mig ind i, at du sidder på bakken. Om den ene havde en gul hardhat på, så... den anden havde en sort bandana på. Hobo up the park. H-O-B-O. H-O-B-O? Hobo Tinton, there you are. Where exactly? You have a lot of building complexes, like 7-story buildings, right? Yeah. Okay, you want to head away from the sun. Go out towards the hills and forests. Find the road out of the place where you are now and follow that, away from the sun. Problem? Yeah. Well, I'm on a road that's going to the left of the sun. Jeg løber ned ad vejen nu, prøv at se om jeg kan finde dig. Du går ind i politistationen. Så det skal gå op i hills. Ja, jeg kan spille for øje på politistationen. You should have the buildings and the sun in your back. To go up the hill? Go out, yeah, go out up the hill. Okay. Hvor langt ned er den politistation der? Særligt. Hvad farver bygningen? Den er grøn, med den der kugle på toppen, så jeg skal have noget. Jeg skal have kugle. Why the fuck can I not run? Ja, okay, jeg tror jeg har god connect, guys. Can you not run if you're like super hungry and thirsty? Yeah, you can run for a while until they start getting red, then you'll die. Altså, jeg skal have noget mere... Uuuuh! Basinga! Jeg kan få lige en armbånd. Først to. Okay, now I'm fucking... Okay, jeg finder stadigvæk ikke den der, jeg løber langs vejen her. Du løber for langt, jo, ikke? Ej, jeg har noget med kuglen på toppen nu. Og hvad der ligner på situationen, men jeg kan ikke se min skærm, det er totalt sløret lige pludselig, fordi jeg har været brækket armen nogle døgn. Okay. Jeg skal have noget salt. Er du kommer til den nu, ja? Noget værd at komme ind efter? Næh. Det er en crossbow øverst stof, jeg har smidt. My stomach rumbled violently. That is not good. Okay, I see a road. Just follow the road. What? Down, up or down? Away from the sun. Okay.
of course, maybe you should stay and loot up while you're there, if you're hungry and shit. Yeah. I know. Usually the apartment buildings are not worth your time, but there is a jail of some sort there. There's actually two and a lot of garages also that you can loot for nice things. Oh, no, bye bye, up and down. Hej Janus. Stadig ikke set noget. Er du indenfor eller udenfor? Jeg står ovenpå. Ja, hvis der er noget værd, så der er noget værd, så der er trappen. Er du kommet ud, Peter, eller så står der endnu så? Det må jeg. Skal vi til højre eller venstre her, Peter? Det ved jeg ikke. Skal op til R, fint jo. Food, please. Can I eat rotten shit? Fuck out of here. Yeah. Do not eat rotten food. No, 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 not good. But the rice you can eat. Rice? Yeah. White rice? You have white rice? Yes? I want the white rice, yes. Yeah, oh yeah, so God. Yeah. Oh man, I saw some prank calls last night on YouTube. Jesus Christ, that guy was hilarious. Yeah. Oh shit. Calls this gay hotline. Oh my god. Oh, he did a new Hello, one of those. How are you? I am super. Hey mate, what number did you see, mate? Yeah. Huh? They have numbers. Numbers? Yeah, calling gay prank hotline and shit number 1247. I ain't gonna go. Oh, dude, hunting backpack. Awesome. Nice, good find. Now, if I can just did a guy away. Just run behind that building over there or what? Huh? I'm not sure, but I think so. Open what building? Directly in front of us, with a little short fence in front of... To the right, We have a shed and you have canned spaghetti, awesome. Building. You can open that with any sharp object? Axe, this knife, one. Tin can, opener? I'm running into the building now. Okay. Don't die. Opened to can't spaghetti or splitting us, okay. Yeah, do that. Eat. Clear. It's really hard to see how many charges are left and shit. It's in percent. Yeah. And usually when you drink and eat, it's 25% each time. Yeah. Oh, okay. But using other than can openers for tin canned food, you'll lose some. Yeah, you lose some because of manhandling open a jar with what way do I need to run, mate? So you know, Jimmy. Jimmy. So if I eat, should I just eat till I'm not hungry at all? Yeah. You should have in your inventory where your player is on the top right. Force you have three green bars that say healthy, hydrated, and energized. Kan okay, I lige lade være med at spise retningsinitiativ? Kan jeg ikke få ud af det her? Hvor er det simpelthen spændende? Jamen for helvede, man. Jeg har jo fuldstændig sløret skærm. Jeg er jo ved at dø. Hvad er du ved at dø af? Ikke skid, jeg har bare været ved at dø. Hvordan kan du så sløre skærm stadigvæk? Jeg ikke er blevet, hvad kan man sige, hele livet. Jeg har lavet det endda ikke noget. I found a magnum. I don't think it has any bullets. Nope. I got some bullets, boy. Kan du imod airfield nu, eller hvad, Humlen? Ja. Er det den rigtige retning? Den rigtige retning. Har det. Well, I'm not gonna die of starvation. You can. Yeah, and tuna, alright. Yeah, eat it, eat it, eat it. Just eat it, eat it, eat it. Eat it, eat it, eat it, and you would be so hungry. Hvad spiller, hvor langt er der op til den der film derfra? Anything. Hvad siger du noget? I need to find some water. Actually, or a pump, right? Lake, huh? Whatever.
I can just drink straight out of the lake. Yeah. Hvor er du hen i forhold til mig, Humle? Det er Peter. Jeg har det lige ud. Bare fortsæt lige ud, ikke? Jo. Har det. Jeg er politimand. Jeg er en politikrist. Don't care. Just wanna go and fuck up the airfield. Du er meget fed at joine en non-pop server lige nu, ikke? Løb op til airfield og så join tilbage på den her. Hvorfor? For færre og ind og så bare smadre den. Det er en rigtig godt high-spot. Find landpop-server på en masse loot, noget long-range-scope under værk. Så er join tilbage på den her, der bare knæft. Der er ikke nogen. Jeg er på low-pop-server. Der er kun 4. Jamen, jeg har lavet 10 stykker eller sådan noget. Nej, der er kun 4 ud over os. Hvad er du sidste navn til, Peter? Det er lige det. Ja. Hassan. Soma Hassan eller Mermelstein. Hvad er du sidste navn til? Jeg ved ikke mig. Lisi. Så er det dig, der er Soma. Er der Mermelstein? Ved du, det var jo ikke. You know Mermelstein? Så. Do you know the name of Mermelstein? It was he was a drug trafficker in Miami, like in the 80s. Doesn't that ring a bell? Mm-hmm. Oh, okay. Let's just say he drank a lot of coke. Like a lot of tons of coke. Hvor er du i forhold til mig, Peter? Jeg kan ikke se dig mere. Peter. Jeg kan ikke dig, der gør mig. Okay, og det er den rigtige retning, jeg løber i? Det ved jeg ikke. Det ved jeg sgu da heller ikke. Jeg løber på banen. Jeg løber ligesom bare, fordi jeg ikke kan se noget. Lundhøjden, det er det. Nå, jeg knæser mig. Har I nogen singing bag eller noget? Peter. Stop looking out of here. Peter. What's up? Har du en selling bag? I'm like stuck in a pond now. Right. Oh, here we go. En hvad? Et efterbrin? Hjælper mig. Jeg har haft en fraktur og kløft, så skal jeg sailing bag. Det er called swimming simulator. Skal jeg teste mit blod? There we go. Er ens blodtype egentlig forskellig fra gang til gang? Ja. Sucks. Det er mening. Ellers ville det være for nemt, hvis alle vidste, hvad de var. Let me see if I can find a road sign. Ja. Men I kan ikke se mig. Bare fortsæt lige ud af vejen, ja. What the hell is a pump right here? Men det kunne være, at jeg nåede at lægge stof. Hvor fuck er I andre henne, guys? Peter, Humle, hvor fuck er I andre henne? Vi er bag dig. Jeg kan så ikke se en skid. Jeg kan ikke køre nogen bag mig. Bøb. Og det er 100 på, eller hvad? Bøb. Bare følge vejen. Da. Kommer der en grusvej ind på højre hånd? Jeg kan ikke believe there's a reindeer. Okay, I'm in TV. Kom on, sidevej på venstre hånd nu. Det skal jeg heller ikke se. Er det hobo? Did you run out of the hobo thingy? Yeah, no, I'm in TVP. Det var på vejen, der er kommet en sidevej på min venstre hånd, den er løbet forbi. TYPO. Der er en forventning om, at vi måske skal til at skifte retning. TYPO? Så hvis du lige står der et øjeblik. Det ved jeg, hvor er hen. Are you sure it's a city sign? Nu kommer der en mod mig nu.
Yeah, it's a city sign. It says T-B... Lige mens vi venter. T-Y-B-O. Mens vi venter, vi spiller lige noget banjo. Hvad er det, der siger sådan? Det er min egen bryst. Det er fed. Jeg kan ikke se den for helvede. Kan du ikke se min egen bryst? Nej, jeg er totalt skyld og skarpt, det fortæller jeg jo. Se en skyggelse, der bevæger sig dertil. Er du med? Jeg tror, jeg har en hvid firkantet prikketing foran mig. Ja, det er mig. Min børnetaske. Okay, ja, det er den rigtige retning, eller hvad? Yep. Det er TB. Ja. I don't know, man. But you know what? Really? If you go to daisydb.com with the in-game browser, you can find out what city that is, and also find the way around. I mean, it's right. It's gonna be right by that hobo, man. Where you at, mate? Yeah. Well, then it could be a Dubki or Wysota. I'm not sure. I'm pretty known in that area. A little small white. It's a white and red little small sign. Is that not a city sign? If there's a sign on the opposite side with a cross over it, then it's a city sign. Vi løber bare mod lufthavnen den her vej. Fedra. With the city signs, you always have one going in, one going out, and it'll be directly opposite of Jara. Opposite, yeah. Yeah, I see there's two on, there's one on each side of the road. And one has a black line over it, like... A red line, yeah. Hvor løber I hen, gutter? Er det ikke med, eller hvad? Jeg sad og kiggede på kortet for Sal. Vi løber mod RT, så. Get on daisydb.com, Sal. And find yourself on the map. See, the